skal finde A ud fra en formel, og vi har 2 givne punkter. Formlen vi skal bruge, den hedder A lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. De forskellige punkter her, dem vil vi lige give. Så det hedder, her der hedder det x1 og y1, og herover der hedder det x2 og y2. Ud fra det, så skal vi lave et regnestykke, så det kommer til at blive y2 8 minus 3 og 10 minus 4. 10 minus 4. Det giver lige med 5 femtedele, og det er også modregning 1,2. Så nu har vi simpelthen fundet A, og det er punktet her. Hej, nu skal vi så finde B, og det gør vi ved at isolere B, så vi skal lige bruge formlen for en funktion. Og den hedder f x lige med ax minus b. Nu skal vi så have isoleret b, og det gør vi med formlen b lige med f x minus ax. Godt. Nu tager vi så bare et af vores punkter, og det er fuldstændig valgfrit. Jeg tager så det første. Så jeg siger, hvad siger jeg? Jeg siger 3. Så skal vi bruge vores A, og min A, den er 1,2. Så det er minus 1,2. Og så skal vi gange det med vores x. Og det hedder gange x, og den er 4. Så den kommer lige med til at hedde 3 minus 4,8. Og de der to, så laver vi det her regnestykke også. Og så kommer den alt til at hedde 1,8. Så det her, det er vores B. Og nu skal vi så lige hele formen op. Så det kan vi gøre ved